Formålet i denne opgave er at undersøge fældningsprocesser og herved finde ud af, hvilke salte der er let opløselige og hvilke der er tung opløselige. Materialerne i denne opgave var reagensglas, destilleret vand, plastflasker med vandige opløsninger som NaCl, BaCl2, KNO3, AgNO3, Na2SO4, CuCO4, Na2CO3, K3PO4. Vi startede det hele med, at vi lavede et skema over, hvilke opløste salte, der muligvis ville ske noget ved. Det kan man se i skemaet herunder, og jeg vil komme ind på senere, hvordan at vi har lavet skemaet. Vi begyndte på at blande de forskellige opløste salte ud fra skemaet. Cirka 1 cm er hver af de opløste salte. Når vi har blandet dem alle sammen, skal vi se, hvilke af stofferne, der har reageret med hinanden, og det kan vi jo se ved, om de er tungt opløselige, hvor man kan se, at der så kommer bundfald, og hvis de er let opløselige, så er det fordi, og så kommer der ikke noget bundfald. Vi planlagde forsøget ved at lave det skema, som ses her. Der hvor der står minus, det er fordi, at de kan reagere med hinanden, da det er samme stof, som f.eks. natriumklorid og natriumklorid kan jo reagere sammen, da det er samme stof. Som natriumklorid og natriumsulfat kan der heller ikke reagere sammen, da der er natrium i begge to. Der hvor der står ingen bundfald, det er fordi, når man putter de vandige opløsninger sammen, fortynde det, så det betyder, at det er let opløseligt, da der ikke var noget bundfald. Som her, der kan man se, at der har været hvidt bundfald, og det er fordi, at der har været, de har reageret med hinanden, og det betyder så, at det derfor er tungt opløseligt. For at kunne finde ud af, hvilke stoffer, der har reageret med hinanden, har vi været hen og afstemme de tungopløselige stoffer, som er dem, hvor der kom bundfald i. Vi har taget som det øverste, man ser her, natriumklorid og så sølvnitrat, hvor man så har sat dem op i en boks her, hvor at natrium og nitrat er kørt over for hinanden, og sølv og klorid er kørt over for hinanden. Den, der reagerede med hinanden, det var sølv og klorid, som ses her sølvklorid, da det er, at nitrat er let opløseligt. For at finde ud af, hvad det blev i sidste ende, har vi sat dem op med hinanden. Man kan se, at sølv har 1 plus, og klorid har 1 plus. Det vil sige, at de udligner hinanden, og det derfor bliver til sølvklorid. Det samme har vi gjort i den næste, for eksempel her, hvor vi har brugt bariumklorid og natriumsulfat, hvor det så gik hen og blev bariumsulfat, da det er, at natriumklorid er let opløseligt og reagerer derfor ikke med hinanden. Vi har igen gjort det samme her, hvor vi har sagt, at barium har 2 plusser, og sulfat har 2 minuser, og det udligner så hinanden og går så hen og bliver til bariumsulfat. Vi kan i dette skema se de forskellige afstemninger af stofferne, der er brugt i forsøget. Efter vi har afstemt de forskellige stoffer, sætter vi dem ind i et skema som dette, hvor man så sætter dem ind efter, om de er let opløselige eller om de er tungt opløselige. Det kommer helt an på, hvilken de er blevet sat sammen med. For eksempel natriumklorid her, det er let opløseligt, og det kan man se, fordi det kan have reageret med hinanden oven i de andre, vi har så lavet i skemaet. Og man kan se, at bariumsulfat er tungt opløseligt, da de har reageret med hinanden, og der kom bundfald. Denne figur viser let opløseligt salt i vand. På det første glas ser man saltet i glasset, og nedenunder der ser man iongitteret af saltet. Der er både plus og minus. Når man tilsætter vand, kommer der vandmolekyler i, som trækker de forskellige plus og minus ud. I glas 3 kan man se, at de har trækket de forskellige plus og minus ud, og man kan se, at ved minus der er det plus, der har trukket dem ud, og ved minus ved plus er det minus, der vender ind mod. Denne figur viser vandmolekylet, og vandmolekylet
kemiske forbindelse er H2O og består af hydrogen og oxygen. Vandmolekylet består af 2 ikke-metaller og kan både være polær og upolær. Polær er, at H2O, H2 og O2 er alle 3 små molekyler, der er stærke tiltrækningskræfter mellem H2O-molekylerne i både fast og flydende tilstand, end ved H2 og O2. Blandingsfordelingen er ikke symmetrisk i vandmolekylet, og H2O-molekyl er neutralt, men har en plus- og minuspol, som vil sige, at minuspol er det elektronpar, der er forskudt, og elektronpar, det er der, hvor hydrogenatomet hænger fast, og det er der, at der er en elektronbinding, som man kan se ved den runde ring ved hydrogen. Og pluspol, det er alle de andre elektroner i skallerne, som man kan se, som ikke er sat sammen med et andet. I flydende og fast tilstand er der elektriske tiltrækningskræfter mellem ladningerne. Det er kun en brøkdel, som ladningsforskydning udgør, og der angives derfor et lille delta, og som er det S-lignende form med plus. Det lille delta bruges ofte til at vise en lille størrelse. Upolær vil sige, at H2 og O2 har en tiltrækningskraft ved lav temperatur og bliver det vedholdt fast i bestemte positioner, og der vil derfor blive dannet et stort molekylegitter, og molekylegitter bliver dannet ved, at elektronerne hele tiden er i bevægelse og kan i korte øjeblik danne usymmetriske elektronskyer. Det vi kan konkludere ud fra denne opgave er, at vi har lært, hvilke salte som vi arbejder med, der er tungt opløselige, og hvilke der er let opløselige. Vi har også lært, hvordan at man afstemmer de forskellige reaktioner.